Amen. Okay.
Bailey nicht schon. Von nu, Rumi. For at vi er helt sikre på, hvem der spiller på bane 7 i seniorrækken, så næste kamp, det er Casabasa mod FC Trane. Altså Casabasa næste kamp mod FC Trane. Så vær klar derover, når den nuværende kamp er slut. Det er det så, ikke? Ja, det er jo ikke. Ja, det er jo ikke.